Jeg er lige kommet herop til Kongeslottet her sammen med Heidi Nielsen, og ja, hun er lige der. Ja. Jeg vil bare lige sige, at vi er lige danset herop ved Kongeslottet, og vi har faktisk rigtig hygget os her med at danse. Det er jo helt fantastisk at danse heroppe ved Kongeslottet, så... Det er sådan et fint sted, når I ser, når det har sne, så er der sne jo også nu. Så det er altid dejligt at komme herop og gøre sit visit. Men han er jo ikke, der er jo ikke nogen, der har budt os ind på kaffe der, selvom vi har drømt om det mange gange at komme ind på til en kop kaffe her på Kongeslottet. Så, men det er også bare sådan noget skæg og sjov. Altså, det kunne de aldrig drømme om at gøre. Så, det var bare lige det.